Hej Claus. Uge 16, så står vi her igen. Ja. Opgaveglidning, det må være temaet lige nu. Ja. Politiforbundet har sendt et nyhedsbrev ud om, at vi bakker op. I bakker op om, om de her potentielt 150 årsværk, der kan frigives fra politiet ved blandt andet at lade civile overtage ATK. Og nogle andre ting, køreprøve, sagkyndig i rollen, og måske noget 112, og måske noget politianklager del, ikke? Ja. Og det er så første bølge, mere venter. Vi kan jo sige det, som det er. Det er jo ikke ret meget mere end en 8-9 måneder, før du stod og sagde, at ATK er en politiopgave. Ja. Hvorfor siger vi så nu, at det er det ikke? Det burde det jo også være. Altså en politiopgave, og synes jeg. Men der er jo, vi er jo også nødt til at forholde os til den virkelighed, vi lever i. Og den virkelighed, vi lever i, det er, at det var ikke muligt at overbevise politikerne om, at det burde være en politiopgave. Så sent som i går var jeg til et studiekredsarrangement i Hillerød, hvor jeg hørte utallige eksempler på, hvordan politifolk faktisk bliver overfaldet i de her ATK-biler. Men nu må vi jo se, hvordan det går. Og det har vi så på en eller anden måde accepteret, at så må det jo være det, man prøver af. Men det er også vigtigt for mig at understrege, at vi er altså nødt til at forholde os til den virkelighed, vi nu står i, altså fra politiforbundets side. Vi har ingen aktier i, vi står i den her fuldstændig vanvittige situation, hvor man jo griber til alle mulige løsninger i et forsøg på at afhjælpe politiet. Vi har advaret igen og igen mod udviklingen, men synes vi er nødt til at forholde os til virkeligheden, og virkeligheden er, at vi kan ikke trylle 2.000 politifolk op i morgen. Vi er nødt til at agere i forhold til, at vi skal have et tåleligt arbejdsmiljø for alle vores mange kolleger, som har arbejdet alt for meget i alt for lang tid. Og det er jo bevist, at det gør de. Ja. Og det gør de nok også i morgen, og det gør de nok også med udgangen af 2016, til trods for 150 års værk, eller hvad det nu er. Ja. Men det er lidt på vejen. Er det ikke sådan, så at politikerne i flereårsaftalen, der blev indgået her i efteråret, rent faktisk krævede af politiet, smed nogle af sine opgaver Præcis. Over til andre faggrupper? Jo, det er rigtigt. Og det er også vigtigt, at det er en del af flereårsaftalen. Det er jo ikke en idé, der er vokset i vores have på ingen måde. Vi prøver at afbøde det så godt, vi nu kan. Vi prøver at være med til at sikre os, at de politifolk, der for eksempel kommer til skade, også kan komme ind og assistere i nogle af de her steder, man vil opgaveglide. For eksempel at sidde i en ATK-bil. For eksempel at være med til noget 112, 114, noget pasbetjening. Hvad ved jeg? Altså, at vi undgår at lave sådan et fuldstændig rigidt system. Hvis ikke man lige 100% kan leve op til kravene i forhold til at stå på en skydebane, jamen så skal man afskedes. Det er helt afgørende for os, at man får skabt et politi, også i fremtiden, hvor der er plads til alle kolleger så vidt muligt. Men nu står de inde på Christiansborg, og står derinde og siger, ja, der mangler politifolk. At vi så sov i timen, og at vi lyttede til alle de der sagde, hej, der kan være færre. Det er så noget andet. Men de siger, nu er det gået op for os, der mangler politifolk, og der kommer ikke mindre arbejde, så nu må vi fjerne nogle opgaver. Vi vil have et politiuniform, der kører rundt babu og løber ud alle de steder, hvor der skal løbes, og alle andre kan vi måske ikke bruge. Det giver vi til civile. Hvad har vi så at gøre for den 50-55-årige, som måske er godt slidt efter 20-30 år i omgangstjeneste? Jamen altså, vi kan jo forsøge at afbøde det så meget, vi nu kan. Altså, hvis vi satte os over i hjørnet og sagde, at det vil vi ikke være med til, jamen så kom det alligevel. Altså, det er der ingen tvivl om. Altså, ja. så derfor kan vi gøre alt, hvad vi kan for at sikre det rummelige arbejdsmarked, sikre det her skånehensyn, som der skal tages til politifolk, så godt vi nu engang kan. Og der mener vi jo, at det, der er helt afgørende, det er, at vi faktisk også får aftaleretten på alle de her områder, og så vil nogen sige, jamen det er ikke bare pamperi. Nej, det er det faktisk ikke. Det giver rigtig god mening. Det skaber en fleksibel organisation, altså dansk politi, hvis det er politiforbundet, der kan organisere de her områder, som nu vil blive opgaveglidet. Fordi det betyder i tilfælde af, at der mangler en mangler en medarbejder i en ATK-bil en lørdag aften, eller en søndag morgen, eller hvad ved jeg, jamen så er der jo den mulighed, hvis det er os, der har aftaler og forhandlingsretten på området, at vi så kan sætte en politimand ind i en midlertidig periode, eller endnu bedre, når hvis kolleger kommer til skade, at man så også, faktisk også kan sætte dem ind i de her områder. Så når vi går ind i det her, eller I går ind i, selvom det er, I er imod,
så er det også fordi, så er der en eller anden form for kattelem, elastik eller noget andet, hvor vi kan placere de der politifolk, som har slidt sig op psykisk, fysisk på en eller anden måde, og behov for noget måske mere roligt. Ja, det er den ene ting, men den anden også meget vigtige ting, det er jo, at enderne kan jo slet ikke mødes i dansk politi. Vi er jo nødt til at forholde os til det. Vi kan ikke trylle de her politifolk op i løbet af 5 minutter. Så indtil, at vi har fornuftige forhold i dansk politi, så er vi nødt til at gå på kompromis med alle de ønsker, vi egentlig har til en organisation som politiet, hvor man skal have mulighed for alt, også en hel masse andet end en udrykningsopgave, altså hvor man kan komme ud og tale med borgerne på en helt anden måde og i øjenhøjde med befolkningen osv. Så det er for os det helt afgørende, det er, at man kommer ned på en tålelig arbejdsdag og kommer ned på bare i nærheden af de 37 timer. Det ville jo være helt fantastisk, hvis man kunne det, selvom det er jo rystende at høre sig selv stå og sige det i 2016. Men det er jo det, der er virkeligheden. Altså virkeligheden er jo, at der er alt for mange opgaver til alt for få folk. Og det er vi nødt til at finde alle mulige alternativer med til at finde alternative løsninger på det. Fordi er vi ikke med til det, jamen, så bliver det gjort alligevel. Og så ser jeg en meget stor risiko for, at der vil blive privatiseret dele af politiets område, og det vil være en katastrofe. Nu havde vi aftalt, inden det her skulle ikke være så langt, men jeg synes, emnet er vigtigt, og det ved jeg også, du, fordi jeg kan mærke, at du er ved at tale dig varm. Ja. Det her var så første bølge, og i første omgang kan du svare mig på, har vi i første bølge solgt ud af afsøllet? Jamen, det synes jeg ikke, vi har. Altså, jeg synes, nu indledte vi med ATK, jeg synes stadigvæk, det er tåbeligt, at det lige nøjagtigt det område, hvor der sidder typisk en politimand ude i en ATK-bil. Og borgerne er jo desværre ikke så velopdragende, at hvis de bliver blitzet, så er det det, så må jeg betale den bøde. Nej, rigtig mange ønsker jo at udfordre det her blitz, altså den her fartmåling, der er taget, og går så hen og retter henvendelse til den politimand, der sidder inde i den her ATK-bil, og hvis det ikke er en af Danmarks bedste borgere, jamen så kan der også godt ske en eller anden form for konfrontation. Og det synes jeg er en smule tankevækkende, at det er det område, man har så besluttet ikke, sig for. Ikke er afsøllet, men dog et skred. Jamen det er et skred. Det er jo et skred, at noget af det, som vi forbinder med traditionelle politiopgaver, det er noget af det, som nu forsvinder. Og det synes vi jo er drønhamrende ærgerligt, men vi må altså bare melde hus forbi. Det er ikke os, der har sat os i den her situation. Så er der næste bølge, som også ligesom er varslet, der kommer. Det kunne være arrestanttransporter, for eksempel. Særtransporter, 114, telefonpasning osv. Hvad med den? Jamen, jeg synes jo, altså, det kan undre mig, at det ikke var en del af flerårsaftalen. For eksempel kørsel med arrestanter. Det den ligger jo lige til højre benene. Altså, hvad er forskellen på, om man kører med en arrestant, hvor der ikke er faldet dom, eller en, hvor der er faldet dom. Altså er der faldet dom i en sag, så er det jo kriminalforsorgen, der kører med. Og her er du så inde at sige, så skal det også være kriminalforsorgen, for det er en myndighedsopgave. Ja, bestemt. Det skal. Så det er ikke G4, der skal komme og byde ind på det. Overhovedet ikke. Det er kriminalforsorgen, som jo er vant til at køre med fanger, og der er det jo for mig ligegyldigt, om der er faldet dom eller ej. Altså det er jo en politiopgave indtil der er faldet dom i den pågældende sag. Og det er jo fuldstændig, synes jeg, håbløst, at man ikke bare med det samme siger, så lader kriminalforsorgen også køre med varetægtsfanger. Men hvad hvis politikerne lige pludselig står og siger, at det kan sgu være afsort til det der. Det er der andre, der kan gøre billigere, og de har også store muskler. Jamen, så vil jeg bare sige, kig til Norge. Norge gjorde det i ganske få måneder og fandt ud af, at det var alt for dyrt. Altså, det er hovedet under armen, hvis man træffer sådan en beslutning. Det giver jo mening, at det er nogle af dem, som er vant til at lave de her opgaver, de også gør det i fremtiden. Kan det ikke være en frygt for forbundet? Altså, nu det er ikke afsøllet, det er et skred. Men er der lige pludselig kommer, hvor vi sådan begynder at også skære myndighedsopgaver væk? Det kunne være det her, så kriminalforsorgen er en myndighed, det er fint. Men lad os nu tage fodbold, for eksempel. Der er mange, der har sagt, jamen så lad nogle privat stå og holde øje med de der fodboldbøller uden for stadion. Det var oppe i vælten i dag, efter at der blev kastet i går mod politifolk efter Brøndby FCK-kampen. Kunne man ikke sende nogle lokale kontrollører og noget vagtværn ud der i stedet for politiet? Altså man kan jo efterhånden forestille sig hvad som helst. Altså, ja. Der er jo også et politisk flertal for at sende militær til bevogtning ind i Københavns gader. Ja. Altså svært bevæbnet militær. Men det mener jeg ikke, man kan. Altså, jeg mener jo, at den historie i går, eller den episode i går i Brøndby, fortæller med al ønskelig tydelighed, at det skal være en politiopgave. Altså, jeg kunne godt frygte for, hvordan det kunne have udviklet sig, hvis ikke man havde et politi, som man kunne se på tv,
i det øjeblik, at der lige er en bølge, der er stoppet med at kaste brosten, så rykker de frem og får stoppet det her vanvid, som der foregik. Og det kan man ikke bare sætte andre til. Altså, det vil være fuldstændig et skridt i den forkerte retning. Men jeg skal passe på med, hvad jeg siger, fordi det er jo helt uhørt, hvad Christiansborg-politikere, som jeg ser det, slipper godt fra med forslag af alle mulige, ja, undskyld mig, men vanvittige ting. Politiforbundet, er det noget med at sætte neglene i bordet hver gang, der er noget, der hedder myndighedsopgave eller kerneopgave? Jeg synes, det vigtigste for os i den her meget, meget, meget svære situation, det er at prøve at tage medansvar for nogle beslutninger, sådan at vi undgår, at der bliver lavet alt for meget vanvid i den nuværende situation. Og det er, at vi også må være med til nogle for os måske forkerte beslutninger, men hensynet til de mange kolleger, som ikke har mulighed for at være sammen med deres familie, fordi de bliver kaldt på arbejde i tid og utid, det er det allervigtigste for os. Okay, jamen det var så ordene i den her uge, kan man sige. Man kan næsten også være sikker på, at de fortsætter i næste uge efter, fordi det her er kun starten på opgaveglidningen. Men du skal i hvert fald have tak for, tak at du havde tid.